Yes, velkommen til Tistrup. Tak. Hvad er du? Du nævnte noget om, at du kendte noget til Tistrup. Prøv lige at forklare lidt om det. Jamen, min fars kusine boede her med sin mand hele sit liv, og hendes far hed Peter Helt og var førstelærer på Tistrup skole. Og hvor langt er vi tilbage der? Ham har vi hørt rigtig meget om. Vi er tilbage i krigstiden, okay. Tror jeg. Ja. Så hvad med, for lige at komme tilbage til huset her, hvor meget, hvad synes du om huset, vi har her, der er bygget op af frivillige og sådan noget? Jeg forstod jo ikke, hvorfor det hed noget med Janus. Nej. Janus har to hoveder, ja. Men det forstod jeg jo godt, da jeg nu så idrætshallen. Ja, det var altså både kunst og idræt. Ja. Og så er det jo så heldigt, at jeg er minister for både kunst og idræt, så det har jeg det jo rigtig godt med. Når vi snakker kunst, hvad er du til? Billedkunst, skulptur, eller hvad er du til? Jeg er til billedkunst. Vi har faktisk temmelig meget derhjemme. Okay. Og det synes jeg er en vigtig del af ens hjem, at man har noget på væggene, som man godt kan lide. Ja. Og jeg har altså mit program for skoleeleverne, det har været allerede da jeg var undervisningsminister, at deres øjne skulle lære at se, hvad de ikke før kunne se. Fordi man skal også lære noget om kunst. Man skal lære at kunne se forskel på hjort ved Skovsø og så Van Goghs bro ved Arles. Ja, ja, selvfølgelig. Det skal man kunne se forskel på. Og det kan man lære. Og det er faktisk noget, man arbejder en del på her i huset, det er, at man har mange klasser harp, som har undervisning harp og arbejder prøver af med det her, for ligesom at få den lærer, fordi også vestjyder er kunst, jamen det ligner noget efter krigen, og det er ligesom den holdning. Men jeg tror, det er ved at komme her, synes jeg, at folk er ved at forstå mere Vestjylland, og særligt omkring kunst. Men det er jeg glad for at høre, ja, at man også bruger det til undervisning og til, at elevernes øjne de bliver opmærksomme på forskellen på kvalitet og almindelig lærer i det smøreri. Ja. Bertel, vi vil holde her, og tak fordi du tog dig tid. Ja, selv tak.